This is something special. I dag står Danmarks flagstænger nøgne. De skal ud totalt af Danmark. Dem, der hører til den muhammedanske verden, derunder dem, som er kommet herop efter 1964, hvis efterkommere stadig bor her i Danmark. Så de skal ud totalt af Danmark. Ud. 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 Alle fra den muhammedanske verden skal ud. Muhammedanerne ud. Danskerne bliver ikke herre i deres eget hus, hvis der ikke meget hurtigt skal sætte folketingsflertal for at smide alle muhammedanerne ud af landet. Og muhammedanismen skal ud af Danmark. Danskerne emigrerer og rejser et andet sted hen, for danskerne kan ikke leve af muhammedanerne. Vi stemmer nej, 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 og nej. Muhammedanerne ud. Og muhammedanismen ud. Muhammedanerne ud. Og muhammedanismen ud. Vi har en undervisningsminister, der skærer ned på vores ungdomsmuligheder for at få sig en uddannelse. Så har vi altså heller ikke råd til at give udlændinge. Derfor kan vi ikke modtage nogen udlændinge. Det er klare, fornuftige synspunkter. Og så er der nogen, der siger, at det er racisme. Men det er det ikke beskyttelse af de folk, der har skabt det land, der er vores. Dem, der har fortjent at få et liv, sådan som de burde have det. Det er vores hovedopgave. Og så er jeg bedøvende ligeglad, at man kalder mig et